Velkommen til anden del af rejsebloggen fra Thailand, hvor jeg gerne lige vil starte med at vise dig den fuldstændig fantastiske natur, som Thailand byder på. Noget jeg vil komme til at vise dig meget mere i løbet af den her video, men først så skal vi lige til Khao Sok. Første sted vi ankommer til her er i Khao Sok, hvor vi har 2 nætter på det lille familiedrevede hotel, der hedder Anurak Community Lodge, hvor vi bor i bungalower. Og det var simpelthen det mest kærlige, fantastiske sted med de varmeste mennesker. Og som du kan se lige om lidt, en hel bunke fantastiske ballademager aber. Og det var det gode råd, vi fik. Det var at tage jeres sko med ind og låse døren, for ellers så får I uventet besøg. Men det kan du få lov til at se her. Hej. Ja. Hvad laver I? Er der fjernsyn? Hvad har du fundet? Ej, pissen stak den af. Nå, det var ærgerligt. Du kan også se, hvis det var sådan, at de kunne komme ind. Jo. Du har sådan en god perle. Så vi mange ting her. Hov. Nå, det var da kedeligt, hva'? Jamen, rolig nu. Jeg er meget flink. Hej. Hej. Du er fin. Jeg ved, hvordan man gør det med katte og hunde. Men hvordan er man flink, når man er abe? Ja, man skal i hvert fald ikke bevæge sig, det kan jeg godt se. Der er myrer. Der er myrer. Hej. Jeg vil faktisk godt lige tænke mig at komme ind og kigge på jeres ting. Ja. Og så få nogle af dem. Ja. Jeg har lige mistet min perle. Hej. Nej, det må man ikke. Ja, det må man gerne. Usynlige kraftfelt der, det er skide irriterende. Jeg kan overhovedet ikke komme ind. Hej. Nu bliver det meget magisk, synes jeg. Det er ikke en tough crowd. Hvor er du sød. Hvor er du sød. Yes, tak. Hej. Ja, vi har låst den. Godt brugt låsdøren. Ja. Nå.
Jeg ved ikke helt, hvem der studerer med. Hvem er udstillingen her? Døren er stadig låst. Yes. Ej, altså ikke sådan. Det er bare fordi, du ikke gjorde det rigtigt. Nu skal du se her, så kan jeg prøve. Nej, tak. Jeg var lidt forstået. Hej. Jo, det er et rigtig godt sted. Wow. Så er der sgu serveret igen. Og endnu en gang ser det fuldstændig fantastisk ud. Med maverne godt fyldt og humøret i top, så er vi nu på vej til den skønneste kanotur på Sock River. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Men uanset om jeg udtaler det rigtigt eller ej, så er det i hvert fald smukt at kigge på. Sorry. Oh no. Ah.
I Khao Sok, der ligger også en stor nationalpark, som vi var så heldige, at rejseselskabet også havde booket os en længere vandretur med guide på. Og det, som du kan se lige om lidt, var også, det var også en fuldstændig fantastisk tur. Og det at have guide med, gjorde, at vi kunne få peget så mange ting ud, som vi aldrig nogensinde ville have lagt mærke til selv. Men som altid, uden mad og drikke, der duer helten ikke, så vi starter med et traditionelt, stort morgenmåltid, så der er energi til den gode vandretur ude i junglen. Og så var det ellers på tide at komme afsted. So today we have walked about 6 kilometers from here to the last point. We have to go to Bangladesh. Billeder af hendes tid. Oh shit. Oh, there's a hand. Okay, there's a hand. Okay. Det går forrest.
this is easy. Alright, made it. Smider først og kigger, om der er nogen bag. Mine briller bukker. Sprinkles. Gotta sprinkles in the jungle. Bye bye. Og ud meget en tøve springer vi videre til næste punkt på programmet, til Rungfar Farm, hvor vi skulle på madlavningskursus. Og prøv lige at se den udsigt. Tænk, at de bor der. Men det var i hvert fald også et fantastisk arrangement, hvor vi startede med at være rundt i haven med at samle ingredienser ind og tale om alle planterne. Og derefter fik vi selv lov til at prøve kræfter med både kokosnødder og fingrene i dejen og hakket og snittet og endte op med det mest vidunderlige thailandske måltid. Skøn aften. Så dejligt at opleve. I just need what I need to put. The thing we need only the stem for cooking, not the leaf. The rest we use for tea. Yes. Yes. Ja, nu er det Det må blåse. Ja, det er forbindelse. Spiret. Så? Ja, men den har alle de her hår her på. Ja, men det skal vel nok machette sig eller andet. Det er fordi det her, den er spiret. Ja. Den giver sig ikke så lige. Jo. Jo, faktisk. Tada! Du har fanget en kokosnød. Jeg har fanget en kokosnød. Nedlagt en kokosnød. Very good. Easier to with two hands. Easier to with two hands. Yeah, with two hands. Yeah. Jeg ved ikke helt, hvad jeg foretrækker. Det her eller skraldkartoffel. In a curry pan, have lemongrass and kalangka, kurkuma, shallot, garlic, pepper, chili, and salt. And then save for eye, yeah. You save, you put your arm here. No. No.
What? Exactly same number. Yes. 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 My first time. Good. Same number. Okay. I need to run myself. Oh. Not too much. Okay. Hold up. Right? Hold up. Hold up. Hold middle. Right? On the middle top. Middle top. Middle top. Yeah. Stand up. And then put again your belly. Put again your belly. And for the very small one, like it's very small. For tempura, is it right flour? Put in coconut milk. Yes, I know. You can put in. De ris, du så også få instruktioner i at folde ind i bladene her tidligere, de ligger simpelthen nede i de der bambusrør og koger. Og dem kan du se os folde ud igen, velkogt lige om lidt. Men først, så er der serveret. Where are you working? One, another one or not? You know that? Which one is yours? Huh? You know that? Okay. And the bamboo rice. The one you tell me the pudding. Very good for you. Okay, so just keep it like that. Yeah. Wow. So, to put in there. One, another one. For you. I think mine is too small. Okay, I'm gonna carry this. Resterne fra et godt måltid. Nu vil jeg prøve det. Jeg ser, så nu har vi også fået det. Lavet mad. Grete er træt. Jeg gider ikke mere. Jeg gider ikke være på besøg mere nu. Ja, vi når frem med noget. Hvad? Ja, vi når også med både en båd. Hvad for en båd? Vi når frem med. Vi blev kørt igen til det forkerte sted, til den forkerte havn. Vi skal ned til øen. Det var bare chaufførens blad. Ja, lige. Nej, må køre folk det forkerte sted. Han er indtil videre ramt forkert, han er 100% af gangen. Men han er en meget flink mand. Og efter lidt bøvl, som du kan høre, så nåede vi endelig frem til den rigtige havn. Og er nu på vej til øen Koh Yao. Du er sejlet igen. Nu er vi så langt. Vi er nået på en båd. Excuse me, madam, sorry, may I have 5 minutes?
Velkommen til Santia Cuyallao Resort og Spa, hvor vi har de sidste 4 nætter på vores rejse. Og som du så ved indsejlingen, så er det et meget, meget stort hotel. Så vi blev simpelthen transporteret rundt i de her små træbiler, som kørte i fast pendulfart rundt på hotellet. Og nu til det mest smukkeste af alle de værelser, vi havde på hele turen. Hele det her hotel var fuldstændig sublimt i hele dekorationen og træudskæringerne og altså bare det hele. Det var simpelthen så smukt. Så velkommen til Cuyallao. Der var tryk ned. Først på tryk. Sådan, så er vi advaret. Så er vi kommet til det næste og sidste sted. Vi til Højbords eller lavbords. Højbords og lavbords. Det er faktisk ret fint. Omgivet af lamper. Just a little bit spicy, okay. I trust you. Not. Hej. Det kom du lige forbi. Ja. Ja, sådan. Læg du der der. Nej, du skal... Ja, læg du der nede.
Ej, der er så meget mad tilbage, og vi kan ikke spise mere. Det er faktisk lidt svint. Lidt forkælet. Der er simpelthen så meget mad. Ja, vi har smuglet lidt ned til dig, ikke? Du fik lidt, nu tør vi ikke give dig mere. Men vi er ikke bange på, at vi får skæld ud af Gina. Ja. Ja, og du får det med. Nej. Altså, du bliver mere og mere modig, du. Ja. Bisse. Okay. Så er der ro på. Så i regnvejr. Lige i regnvejr tager vi afsted hjemme. Er du klar til den lange rejse hjemme? Rigtig klart. Jeg ved det ikke. Altså, jeg glæder mig til at komme hjem, men lige de der 24 timer her nu, det... Ja. Jeg Vi skal opfinde sådan et transportskab. Ja, det er rigtigt. Så man bare kan gå ind. Det er rimelig open. Der er det første stop. 7 kilometer. Jeg synes, det virker den her gang. Det er godt. Skinner der. Ja, nu er vi snart hjemme i København. Ude godt, men hjemme bedst. Smukke København, smukke Danmark. Så ramte vi sgu København. Sweet home. Og nu har jeg puttet mit pas ned det rigtige sted i min taske, fordi nu skal jeg ikke bruge det mere. Så nu ved jeg præcis, hvor det er. Ja. Så er der så med dækket op til jul. Og Doha, der, bånd 4. Det er det, vi gør. Så er rejsen hermed komplet. Ja, det var den jo så slut. Og så alligevel ikke, for vi skulle lige have en sidste udfordring med på vejen. Fordi at bilen ville ikke starte. Frostvejr i Danmark, og den havde stået der i 14 dage. Men med hjælp fra en god vejhjælp fra forsikringsselskabet, så blev den startet, og vi kom hjem. Og så kunne ferien slut. Touchdown.